hedder Mia Gardum, og jeg er livsstilsblogger og kogebogsforfatter. Og i dag der skal jeg optage mig og min mad for første gang. Klokken er 6.30, og lige om lidt så kommer der et filmhold hjem til mig, og så skal vi de næste 3 dage optage forskellige opskrifter i mit køkken. Nu kommer folket! Undskyld forsinkelsen, det var meget svært at finde til næste uge. Så kommer jeg med krydderurterne. Mig og min mad er et helt nyt maduniversitet i Danmark, der sætter fokus på mad i hverdagen med hjælp fra en lang række kendte danske bloggere. Det helt store håb er jo, at der er rigtig, rigtig mange danskere, der involverer sig i det her og begynder at dele det med venner og bekendte og for alvor få spredt det glade budskab omkring at lave mad i hverdagen. Vi har 3 dages optagelser, og vi starter blidt med en i køkkenet film og en how-to-film. Så snart at vi har lys nok, og det vurderer Lars lige, når han synes, der er nok lys. Det, der ligesom er med hele det her koncept, det er, at når vi har lavet en ret, så skal der laves billeder af retten bagefter. Hvis du får lyst til at sige noget sjovt, så siger du noget sjovt. Altså, du må ikke lade dig begrænse. Det er ikke et... Det er ikke udelukkende et madprogram, vi laver, eller en madfilm. Det er lige så meget en film, der skal vise, hvem du er. Okay. Er vi good to go? Yes. Klar? Fuldstændig. God energi. Yeah! Så, nu skal vi i gang med første video. Så, skal vi gøre det? Lad os. Ja, Mia. Ja? Vil jeg få lov til at løbe uden dig? Ja, det kan du. Så er det nærmere i år. Jeg skal bare lige have... Jamen, jeg har fået havregrød med kokoschips og kanel og hampefrø på. Super. Det ser jo meget roligt ud her i baggrunden ude i køkkenet, men inde i stuen, der er det totalt kaos. Men det er meget rart, at vi lige har haft et par timer til lige sådan at falde til, og sådan er jeg egentlig meget rolig med det. Og det har jo været mega hyggeligt indtil videre. Mia, det vi gør, og sådan som vi starter alle filmene, det er ved, at vi sådan lige, du ved, vi skal have følelsen af, at vi kom lige forbi, mens du stod og var i gang. Så du må godt skrue ned for det her tv-køkken. Det skal ikke sådan noget, hej, velkommen til Mias køkken. Mere bare, nej, men jeg står lige her i gang med min grønkål, og du ved, det skal være sådan lidt hyggeligt, lidt uformelt. Vi skal egentlig bare lige komme på besøg og lige kigge okay. Over skulderen. Og vi har ro, og værsgo. Står og i gang med at skrælle kartofler og jordskokker til en jordskokssuppe. Som er sådan en rigtig dejlig efterårsret, synes jeg. Den er sådan fyldig og cremet. Skal jeg tage den igen? Jeg synes, jeg kluder lidt i det. Du kluder lidt, men det var meget så kontakt med kartoffel. Jeg står i gang med at snitte kartoffel. Så godt. Prøv igen. Okay, vi starter forfra. Jeg tror, vi har den. Men lyset er virkelig fint. Det har været mega sjovt, men jeg må også sige, at jeg er overrasket over, hvor lang tid det tager, og hvor mange gange man bliver brudt op. Fordi den her suppe, den har jo taget en lille time at lave, hvis det bare var mig i køkkenet. Og det har taget, ja, 2,5 time at filme det her, så der går meget mere bag, end man lige tror. Det er et dato, vi skal skyde i dag, oppefra at lave sådan nogle små, nemt film. Og det har vist sig at være en lidt større udfordring, end som så at sætte hele det setup op. Vi kan lige gå ind og se. Oprindeligt så forsøgte vi at filme på spisebordet, der står her, men det viste sig at være mega ustabilt, når det kom på kamera. Og det er ret vigtigt, at det står stille her, for ellers står det og sådan blæver på skærmen. Så overvejede vi, om vi skulle i Silvan og købe nogle æblekasser og stable det hele på, og nu er vi så endt på kommoden. Jeg skal sidde her, og der havde det jo været rart, at der var et bord, der var plads til mine ben. Så jeg kommer til at sidde sådan rigtig charmerende her og skal lave indover. Så kan man se på skærmen, der kan jeg se, hvad jeg laver. Det gode er jo ved det her, at det bliver speedet så meget op, så det gør ikke noget, du gør, at du laver bevægelsen langsomt. Fedt nok.
Lad os håbe, det virker. Ja. Det her er jo et kæmpe projekt for os. Det er et meget stort setup, vi er gang i her, fordi vi er jo til stede både på YouTube, vi er til stede på Facebook, vi har en hjemmeside, der sidder folk og klipper og redigerer i de her film, og udover det har vi jo alle de mennesker, der er ude hos bloggerne og optager de her filmløbende. Så det er et kæmpe setup, vi er gang i, men vi tror på, at det er det rigtige, vi tror på, at det er det, der kan gøre for alvor en forskel i Danmark. Det er virkelig kaos. Frossen smoothie den her, og den er flottest, når den er frossen. Så vi har lidt travlt nu, fordi der er varmt i lejligheden med lamper og sådan noget, så det er med lige at få skudt billeder af den, inden den bliver helt sørgelig at se på. Så er vi ved at være færdige med dagen. Det blev mørkt udenfor igen, og hele holdet er også klar til snart at være færdige. Jeg håber, at folk vil kunne lide opskrifterne og klikker sig ind og prøver dem. Jeg ved i hvert fald, at hele holdet har nyt maden i dag, så det håber jeg også, andre kommer til.